Hvis man kigger statsen lidt igennem med Dingo, ikke også? Han er en af de mest consistent, både defensivt, men også offensivt. Nu tror jeg, vi er i gang med kampen. Det er vi da. Ikke mere sniksnak. Nej, altså måske en lille pointe, som jeg gerne lige vil have med i sæson 3. Der kørte Brøndby jo også det rotationsprincip, hvor Fredberg også fik sig en pause. Og på det tidspunkt begyndte Brøndby også at tabe nogle point. Ja. Og så lige snart Fredberg kom tilbage, så vandt de igen. Så simpelthen han kan fange Dingos forsvar i ubalance. Det er ikke her, god bold til De Bruyne. Fortsæt. Det er godt lidt for spids, men det er gode tegninger. Og det, jeg godt kan lide ved den her opbygning, skal vi lige følge den her. Det kan blive rigtig fedt i flere omgange, Ronaldo! 1-0 til Dingo Brøndby. Kort. Reaktionen er hjørnesparket. Driver den stille og roligt ind i feltet, og så bliver den blokeret første gang. Ronaldo tager den bare til sig igen, og så klasker den hårdt ind med et power shot. Ja, det er måske lidt for lidt, han får lov til at spille den ind i et sted, hvor at, at det bliver sådan lidt en lotto-coupon, hvorvidt om bolden bliver blokeret eller ej. Det bliver ind i overtiden. Hvad skal jeg gøre? Lidt skrabet boldomgang på begge spillere, synes jeg, i første halvleg. Kæmper måske lidt med at finde rytmen. Godt dækket. Ja, styr på det med Van Dijk, og det bliver altså stilling 1-0 til Dingo Brøndby ved pausen. Første halvleg er overstået. Stillingen er 1-0 til Dingo og Brøndby imod Saka og FC Helsingør. Det var en første halvleg, hvor Dingo sad på i hvert fald alle chancerne. Har måske et budbrød. Selve ballpossession var forholdsvis lille fordelt, men Saka kunne ikke rigtig spille sig frem til den store åbne chance. Lyse mulighed første gang. Jeg kan godt spille. Det går godt nok hurtigt lige pludselig. Ja, der ser man nok hurtigt den måde. Specielt når det bliver nogle låste kampe. Men nu har Saka også gået. Drag back! Det er rigtig smart af Saka! Hvor er det godt tænkt? Er han lige står med ryggen til målet, så vælger han den helt rigtige løsning. Jeg har aldrig hørt nogen af de brøndbydrenge sige noget positivt. Jo, det har han, der er skåret. Men vi skal lige følge den her bold. Den er god. Godt touch. Saka har altså fundet melodien. Der har han i den grad. Her der er han igen! Okay, han har altså to gyldne fødder klistret på de lægge der. Han er så god. Fordi der er ikke mindst step over. Men det er altså for langsomt. Og så går det den anden vej. Det er godt tænkt. Og for Sambrotta. Kan han komme i en afslutning? Det bliver lidt for læseligt. Måske vente lidt med at lave et udfald. Ups! Dingo med et boldtab. Stor mulighed til Erny! Ubesejret Brøndby, der er det mest scorende, løber suverænt på førstepladsen. Og nu taber de altså kamp 1 imod bundproppen. FC Helsingør. Saka slår Dingo 2-1. Står altså 2-1 til Helsingør, som vi har været inde på et par gange nu. Det er altså Fredberg på hjemmebane imod Tim Hatch. Det vidner også om, at han har kvalitet til at være her i ligaen. Ja, det har... For at den grad også. Han fortsætter den her, den lever stadig. Og der, det er faktisk godt forsvarsspil. Som jeg lige ser det, så får han skiftet manuelt over til, jeg tror, det er Maldini. Som er. Er det noget, du gør, August, når du spiller? Jeg bruger radaren rigtig meget. Og jeg har også godt kommet tilbage, og det må så være første halvleg. Det er det lige præcis. Den står altså 0-0, en halvfrustreret Fredberg. Og det er, der er ikke meget overskud tilbage i Brøndby-lejren, synes jeg i hvert fald at kunne tyde på den måde, der bliver kommunikeret på nu. Det er frustrationer. Det er ærgelse over den situation, de er i. Meget velkommen med et skift. Der kommer bolden til Rudit. Op til Erni! Van der Sar. Mangler han vinkel der for at få mere power på? De ved, at det er nu her, han plejer at slå til, men det er ikke som om, at presset er nået til Tim Hasen. Nu er det ham, der er i offensiven. Der få minutter igen. I virkelighedens tid. Det er offside. Det er ikke offside. Det er ikke offside. Sensationen er nærmest i hus. Den største sensation i Superligaens historie. FC Helsingør foran samlet 3-1. Ligaens 15. plads imod ligaens ubesejrede første plads. Nu handler det altså, jeg vil nærmest om sidste angreb, hvilket også betyder, at Brøndby altså ikke forvent det her resultat. Det kan godt være, at de får pyntet, og det gør de lige her. Det er sindssygt, mand. Altså,
Hold nu. Det er frustrationer, det der, der kommer ud og bliver udløst. Rene frustrationer for Fredberg fra hele Brøndby-lejren, vel sagtens. For de får altså 0 point af Helsingør, stempler ind i sæsonen for første gang. Og det gør de altså mod Brøndby, der var ubesejret inden det her opgør. En kæmpe skald, og den største sensation i E-Superligaens historie er en realitet. Altså, Tommy og legenderne, de siger jo, at E-Superligaens største overraskelse. Hvad siger du selv? Altså, jeg havde lige nogle briller i lommen lige før, ikke? Jeg var ved at give dem, men jeg tænker, det er bedre, at give dem til Fredberg måske. Eller, hvad tænker du selv? Altså, vi har en tro på, at vi kan slå alle hold i ligaen. Ja. Det er ikke sådan, at vi kommer herind og tænker, at den har vi tabt. Overhovedet ikke, tværtimod. Iskoldt. Fredberg. Mhm. Dingo forlader dig, og så tænker vi jo, det er jo dig jo. Altså, du er jo en af mine favoritter til at vinde hele lort. Hvorfor råber du, da du scorer til sidst? Fordi det er fuldstændig vanvittigt, at jeg gønner den her kamp. Altså, ja. Men det kaldes så brænde sin chance. Lad os bare sige det sådan. Det er et marginalspil, og vi havde dem ikke i dag. Vi har haft den så mange gange. Ja, man kan kæmpe hver gang.